Okay. Jeg har tid til det her. Start forfra. Så jeg går hen og viser jer noget. Nu kan vi ikke komme over kamera, fordi hvis mine dager ser det, bliver vi pisse. Så kom og se bag kulissen. Pas på, hvor I træder. Det er meget farligt. Okay. Det er jo ikke så slemt. Her er kulissen. Ja. Bag det hele. Du ved godt, det er ikke en tur. Hey, fjern det kamera. Det er privat egen. Fjern det kamera. Fuck you. Forlad om. Okay, jeg er fra Canada. Og jeg har en stripstang. Og en stripstang. Og en stol. En stol kan man sætte sig på. Og tænke. Nu vil jeg gerne strikke. Men hvad for en skal jeg tage, børn? Hvad for en skal jeg gøre det frække med? Men det der gør jeg senere. Okay, nu kommer julemanden. Vil du have røde kinder? Og nu skal jeg se mig. Har I vildt røde kinder?